Hej alle sammen og velkommen til den her video. Vi håber I nyder videoen. Og like og subscribe. Gode kommentarer oveni. Hej alle sammen. Hej alle sammen og velkommen til den her video. Vi spiller noget... Var det Energy Assault? Ja. Og er du klar? Hvis I synes jeg lyder helt af helvedes til, så er det fordi jeg er helt af helvedes til hæs. Jeg håber jeg er blå. Jeg er også blå, tror jeg. Ja. For helvede. Hvordan rammer jeg ham ikke headshot? Min stemme er fucked up. Bro, can this guy just stop being a camper? Bro, the artifact guy is a camper. Ja. Jeg har dræbt 2. Jeg har død 2 gange. Jo, men jeg synes... Jeg prøver bare at kunne få et skin til 1500 skeletskin. Nu, ja, det har jeg. Jeg har ikke den skin. Jeg har en skin nu. What is that? Behind me. Der er så mange røde. Og så kommer der en også i basen nu. Jeg rammer ham med 50. Kan vi ikke godt have været Capture the Flag, vi har spillet? Ja, det er så kedeligt. Ja, artefakt. Ja. Det er ikke engang sjov. Altså, det er ikke engang sjov, men laver ikke noget. Enten at prøve at dræbe artefakt-guyen. Præcis. Og det er kedeligt. Fordi man får ikke noget ud af det. Fik artefakten. Så jeg bruger en shotgun. Men det er heller ikke nytte. Jeg finder en second. Gjorde du? What? Men det er fordi han har højere score end dig. Han har flere deaths end mig, og han har 2 kills med 1 kill med mig. Deathmatch. I think. Godt. Jeg bruger bare min shotgun. Ja. Jeg håber virkelig, vi er sammen. Jeg er blå. Jeg er rød. Nej, jeg vil gerne have nogen til at leave snart. For blå. Vi er mod hinanden, Thijs. Nu er jeg desværre nødt til at dræbe dig. Jeg bruger ikke shotgun. Det gør jeg i hvert fald heller ikke. Sorry, hvis det var dig. Det var det ikke. Det var heller ikke dig. Nej, jeg er lige død til en af dine mates. No, sorry. That's too sad for me. Ja, okay, der kom der bare. Så lavede jeg en assist, hvor jeg gjorde 77 skade. Var det ham, der dræbte mig? Det tror jeg nemlig, det var. Dammit, en Johnson. Dræbte nogen der? Nej, jeg vil dræbe dig. Hvad er det for noget pis? Nej. Hvor er du henne? Nå, du er nok over i den anden side. Jeg vidste det. Kom igen. Nej, det var ikke engang dig. Var det? Nej, jeg blev til en anden, der hed Timmer Sinkun. Brugte den, hvad brugte den? Og det så jeg ikke. Nej, det var dig. Sorry. Eller, fuck. Hvor nederen egentlig? Hvor nederen er det egentlig? At blive skudt lige i hovedet. Og så du giver mig endda tid til at scope. Ja, præcis. Jeg gav dig en har AK-74. Ja. Ragnar! Der kommer bare en på mig, homie.
Homie, lige når jeg har dræbt 2 personer i går, så kommer der bare en på mig, og tror han kan noget. Og så kommer der bare en lille dig også. Bro, Tak for det. ikke 50 skade i krop med den her. Jo, jeg har 32 liv. Jeg har 32 liv, homie. Ja, det er ja, baby. Nej, så døde jeg. Nej, jeg havde endda det vildeste våben. Jeg var selv headshotet for Across the Fields. Ja, okay. Det er også lidt. Men jeg fik dig, det var mit mål. Er det dit mål? At dræbe mig? Jeg vil i hvert fald prøve på det. Behind the road. Så. 200 kills. Bad. Hvor mange kills har jeg? 104 kills. Dammit, jeg får. Jeg så kan døde bagefter mig. Kill mig, men. Okay, jeg har det vildeste våben. Så længe jeg bare sprayer eller butterfly igen. Ja, okay. Hvad kan jeg dog gøre? Så jeg går bare rundt og lege headshot man. Ja, okay. Momi, jeg så dig en dag. Jeg så en dag, hvor du var. Fik du ikke assist? Jo. Jeg vidste det. Jamen, jeg blev snipet for Across the Fields. Og jeg gjorde 57 skade til dig, homie. Hvorfor? Jeg gjorde 95 skade, og jeg fik ikke engang assisten. Og jeg fik ikke engang killet. Fik den ikke engang den der hedder Counts as a... Jo, det gjorde jeg. Godt. Det har været lidt underfærdigt, når jeg gør... Så meget skade. Mm. Sådan, og så skal jeg bare ind og gå crazy mode. Der er der sgu en, der er død. Nej, så bliver jeg bare snipet af en M82. Det er den sygeste sniper, mand. Der er der en. Sorry. Jeg skal have 200 kills med den her AK-47, så jeg er nødt til at dræbe folk med dem. Hvorfor? Fordi ellers så kan jeg ikke få laser. Og jeg vil gerne have laser. Det er sådan en, hvis du får 200 kills med et våben, så kan du skyde hurtigere og sådan noget. Derfor skyder man så hurtigt med nogen. Der er der nogen, der skyder så hurtigt. Ses! Jeg tog heldigvis en med mig ned. Ja, okay, det er fair nok. Det er godt. Det er godt for dig, men det er ikke godt for mig. Eller for mit hold. Jo, det er. Men ses igen. Ses igen. Der er der endnu en, der død. Der er der endnu en, der død. Hvor mange dræber jeg lige? Høgner! Er du død? Nej, men jeg er bag dig. Nej. Det var jeg så. Det var jeg. Det var jeg. Jeg ved. Hvad siger jeg da? Homie, jeg er for god. Jeg er for god til at snipe alle. Men AK-47. Ja. Jeg ved det, hvor du er. Jeg ved, hvor du er henne. Homie. Brother, not now, I just been in the fight. Homie. Homie. Nej, du får mig med den 33 liv, homie. Ja, der var en anden, der gjorde mig ekstremt low. Ja, jeg kunne også dræbe dem meget. Jeg så det lige. Er det ikke mig, der dræber den nu? Nej, det var ikke dig. Jo, det var det måske. Men jeg finder ikke ud af det. For jeg dræbte nogen. Nå, men det kunne jeg ikke.
Der var alt for mange. Det er ikke dig, det der. Nej. Nej, det var det sgu. Hvordan bliver jeg? Okay. Honey Badger. Jeg synes, det er sindssygt. Jeres lige nu, det er fucking goated. Jeres hold lige nu er goated. Vores hold lige nu er lort. Nej. Jeg vil gerne have en merchant. Hvad er det? Det er en bedre sniper rifle. Det er en bedre sniper rifle. Den har jeg. Hvor mange gange skal jeg lige plotte dig i det hoved? Ikke nok. Nej! What the fuck? Det er shit. Det er shit, det der. Det er shit, det der. Jeg skal dræbe 2 personer nu. Inden I dræber... Okay, for helvede. Jeg er også, mand. For helvede også, mand. Hvor mange dræber de lige, mand? Hvordan kan de nå at dræbe så mange? Vi har så fra jer. Nu er vi en fra jer. Nu er vi en fra jer. Lad mig dræbe ham her. Lad mig dræbe. Nå, så dør jeg. Og så dør min teammate også til ham. Og jeg dræbte lige en af dine mates. Nej, det er lort. Hvorfor er der så mange, der dræber folk? Så bliver jeg bare snipet midt ud i det hele. Når jeg prøver at fucking dræbe nogen. Vi har 100 kills. Nej, det er lige lort. en af dine mates. Dræbte lige en af dine mates. Nej, Jo. det gjorde du ikke. Fuck. Jeg er så skadet, så bliver jeg bange. Jeg fik lige 3 kills. Oj. 4 kills. Ja. Kom nu lidt, mand. Sit down. Ja, der er stadigvæk nogle af de mates her. Inden, mand. I den her server. Nej, det var ikke der. Okay, hvor er det henne? Han er down. What the fuck? Flip, undskyld. Jeg bander. Jeg bander sgu med lidt. Bare. Fordi der er fucking mange på mig. Undskyld, jeg bander igen. Jeg kan ikke finde ud af at stoppe med at bande. Flip off, mand. Kom nu af mig. Gå nu fucking væk. Undskyld, jeg bander så meget, men... Det er så træls, mand. Du står synes bare, at folk skyder mig for hist og pis, mand. Oh shit. Jamen, oh my god. Det der møg, det er sådan noget lort, det her. Undskyld, jeg bander igen, hvis I tager det. Vi har 113 kills, og I har 133. Hvad er det der? Du kommer på førstepladsen på dit hold. Ja, præcis. Jeg er den bedste her. Jeg er den... Jeg er den med mest. Fucking... Gun game. Nej. Artifact. Nej, flip off, man. Nu har vi tabt. Især gun game. Gun game er lort. Jeg er lort til gun game. Jeg er blå. Jeg er også blå. Kom nu lidt, man. Sit down. I tager sig bag dig. Tag stop for helvede. Bag dig. Stop dog. Nu, man. Sådan, man. Så er vi sgu på månen. Og så skal vi så med få nogle kills. Prøv lige vente, jeg tager lige min costume på. Jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Du må lige guide mig, ikke også? Jeg er løbet væk. Nå. Ej, løber du bare væk fra mig. Bro, jeg har 2 håndpistoler. Det har jeg da også. Jeg kan se dig nu. Bum! Hvor er du henne, homie? Nu kan jeg overhovedet ikke Nå, der. Der er du. Bro, man får bare kun håndpistoler i det her spil. Ja, okay, jeg får lige fucking mange. Undskyld, jeg bandede igen. Jeg kan ikke stoppe med at bande. Jeg er for dum. Lad os gå, jeg har fået noget andet end en håndpistol. Det har jeg også. Man skal stadigvæk spamklik. Hvad flipper det, jeg? Jeg har fået en sprayer fra Runs.
En hvad? Jeg har fået en sprayer fra Runs. Nice for dig. Jeg har en shotgun, tror jeg. Håber jeg da. Jeg ved ikke, hvad den gør. Hvorfor er den så langt? Jeg skal op på den. Tag. Så jeg rammer alle lige nu. Får du så mange kills? Jeg har 5 kills. Ja, okay, du er heldig med dine loadouts. Min Nej, det er loadout. jeg ikke. Den har så meget recoil. Jeg tager ikke 87 skade. Jeg kan finde ud af det. Nej, jeg er på en håndpistol igen. Hallo, gutter og... hallo, jeg har inde i Fortnite, der har jeg brugt den værste, hvad hedder den nu, der har jeg brugt den med mest recoil. Den her recoil, mand, på stor vis, mand. Hold da kæve, mand. Der tror jeg bare, på bruger pistolen. Jeg kan ikke holde til det. Bro, jeg er på 8 kills, og den bedste har 9. Død. Jeg døde til Noob Operator. Jeg har 6 kills. Oj, jeg bliver super af at spille snart. Okay, det er en lorte ting, jeg har fået. Men nu har jeg fået en ny ting. Jeg har fået FAMAS. Den er Sprayman. Jeg er Sprayman. Jeg er på 9 kills. Jeg blev killstealet. Jeg får 2. 3. 3 eller 2. Jeg er på 10 kills. 11 kills. Nej, 10. 10 kills. Nice. Men han har 15. Jeg burde være på 11. Men det er bare rundt, at jeg bliver killset altid i sidste øjeblik. Hvad er det der for noget, dog? Hvad er det for noget? Bro, da jeg bliver tovedenet. Og jeg har en håndpistol. Goddammit. Som begge mine våben. Og så skal der noget. En M9 og en F7 eller sådan en lille brænder. F7? Er det håndpistoler? Ja, jeg fik et kill, så jeg burde være kommet af med den. Kom nu, Ole, Ja, tak, jeg kom af med den. Nu er jeg er på en AK-47. Har du 13 kills? Nice, jeg har 7. AK-47, har du også den? Nej, har du sådan en? Jeg havde. Nu er jeg på en håndpistol igen. På 13 kills. Okay, jeg skal butterfly ikke med den der våben. Jeg døde til en Sika. Okay, det er det gode våben igen. Det kan jeg lide det der. Det kan jeg lide det der, mand. 9 HP, mand. Yes, han døde, tror jeg. Nej, 19 HP. Nej, 20. Nej, 100. 19 HP. Hvad for en har 19 HP? Hvor er han henne? Jeg fik en, let's go. Okay, nu har jeg... Nej, der. Prøv, jeg døde til en M9. Nice, så kommer han der. Hvad er det der for et våben? Hvorfor kan jeg ikke se noget? Nu kan jeg se noget. Hvad er det for noget? Hvad er det for noget våben? Jeg døde med på 17 kills. Nå, okay. Så er det nok ham. Nej, jo, det har dræbt ham. Nej, det var ham med 20 kills. Han dræbte mig. Jeg er på 17 kills lige nu, men jeg har fået 2 mere, så jeg burde være på 19. Okay. Du er på 16 kills. Mig? Ja. Nej, jeg er på 17. Nej, det var den højeste for vores team. Ja. Du skal kigge på dine egne playstyles, homie. Du har 16, og jeg har 17. Brother. Det gik så godt for mig indtil da jeg bare begyndte at blive killstealet og en killstealet. Blive killstealet og en killstealet og en killstealet. Bro, de sidder sådan nogle dumme steder til os for os. Ja, det gør de virkelig. Men det er jo godt for dem. Fordi de sidder godt for dem. Jo.
Men dårligt for os. Ikke bare lidt dårligt for os, men meget. Brother, han har 40 HP. Ej, det er også virkelig træls. Når folk har 40 HP. Hvor er han henne? Han Jeg har sidder 19. på en anden bakke. Du har 17 kills. Hvis du får til at køre mere kills, så får du de samme kills som mig. Der stod, der var 1 kill. Nå, det var en assist. Han gjorde kun 14 skade. Det giver bedre mening at bruge min desert i. Oh my god. Jeg fik hende. Sorry. Det var virkelig ikke meningen. Eller hvad? Nej. Nej, de vandt. Men jeg fik Nej, vi har 150. 26, de har 25. Nå, så vandt vi jo. What? Vores teammate er gået. Capture the flag. Capture the flag. Det er også bare... Vi skal ikke spille Infections. Så lever vi. Yes, man. Så bruger vi shotgun. Ja, jeg bruger samme. Hvad for et hold er du på? I don't know, jeg... Nej, du går det forkerte hold. Jeg er blå. Nej. Blå. Er du? Jeg er blå. Er du rød? Nej. Ja. Jeg kan ikke engang change mit team. Okay. Ja, nu er jeg rød. Så er jeg rød. Oh my god, jeg døde på min anden skærm. Ja, jeg har spillet med 2 skærme, men efter det her game, så stopper vi videoen. Ja. Og jeg er sådan bare lidt, videoen, jeg havde faktisk glemt, vi optog. Havde du? What the flip? Det var en eller anden granat, jeg lige blev død med. Jamen, jeg døde. Jeg tager gerne døde. Og så kom så skød, jeg har med 98. Jeg vil vores flag. Du der. Halløj. Høj, det løj, du. Dø, du. Godt, du. Du kom væk fra mit skærm. Så det er godt, tænker jeg. Tænker du ikke også det? Der døde han, kom også. Jeg døde fra bagfra. Nej. Ellers. Hvad er det for et våben? Hvad er det for nogle våben? De er gode. Jeg prøver at finde deres flag, men jeg blev snipet. Eller ramt. Jeg har fået noget sorcerer til min AK. Men det er så ikke noget, det er værd. Fordi jeg skal bruge det til at dræbe folkene. Så jeg skal sådan dræbe dem lige nu. Helst. Jeg kan købe skin. Nice, homie. Jeg køber det skeleton costume, jeg altid vil have. Ja, gør det. Høgner. Godt. Har jeg det på, Simon? Ja, gør det. Du går ind i outfits. Jeg går lige tilbage, så viser jeg det. Eller siger jeg det. Jeg gør det, når jeg dør næste gang. Du går tilbage til skins. Eller, du går helt tilbage i loadout. Så trykker du på skins. Så er du inde i shop. Skins. Og så er du inde i shoppen. Så skal du trykke på outfits. Så skal du finde dit outfit. Så nu har jeg gjort det. Jeg har det på alle mine loadouts. Ja, præcis. Så tager du på det på alle 4. Jeg kan se dig. Okay, det var ikke ham. Jeg troede det var. Så tager jeg lige deres flag på ryggen. Jeg tager lige deres flag på ryggen, du. Be right back. In a minute. Jeg begynder bare at rende op til deres. Ja, de har lige taget vores. Jeg er der. Jeg er tilbage med vores flag. Tror du ikke? Er jeg ikke det? Du skal hen til der, hvor vi skal beskytte det. Tager det ikke? Jo, du har taget deres. Ja, jeg er med dig. Jeg løber hen til det næste. Bare kom derhen, så er jeg der. Henne. Jamen, jeg skal reload. Jeg døde på, når jeg skulle reload. Der står 3 kameraer i vores flag. 3? Ja, okay, det er lort. Hvordan skal jeg så komme derhen?
Jeg har fået den ene, har fået den anden. Så jeg skal herhen. Har fået den tredje. Har fået... Jeg tager hen til flag. Nej. Jeg døde på min anden skærm. Jeg døde også. Nå, det er ikke andet. Åh nej, jeg blev skørt. Der kom der en blokgranat. Hvordan kan man der spille med det? Nu kan det bare ikke eller noget på vores. Nu tager jeg en sprayer på. Ja, det har jeg nok også set nu. Jeg ved hvad, jeg tager bare en assault rifle på. Jeg tager bare en AK. Jeg skal op til den version. Til 1200. Ja, gør det. Det er det værd. Jeg vil bare løbe bare Simon. You run, boy, run. You gotta run, nej, man skal klikke for at skyde med den. Ja, nej, jeg var så tæt på at få flaget. Man skal klikke for at skyde med assault rifle. Ja, okay. Jeg går bare hen til deres flag nu. Nå, så der er en bag mig med Desert Eagle. Det er også bare træls. Sådan sygt træls. Ses. Bro, han gider ikke engang at aflevere vores flag. Jeg skal tilbage til at bruge... Dræb dem lige. Nej. Jo. Please, greb. Få fladet. Jeg går tilbage til at bruge min shotgun. Yes, jeg fik ham med fladet. Kom nu lidt, mand. Sit down. Det er deres flag. Hvor er deres flag? Det er hjemme også, men de gider bare ikke aflevere det. Sådan. Så vi er pulser. Jeg skal nok. Bagfra.